Freja Kotten og... Jamen, jeg skal bare holde fingeren der. Jeg kan godt lide det hele natten. Hvor jeg vil filme en, der bare sidder i stille, mand. Hvad skal jeg sige? Det er bare mere for, at vi kunne se dokumentar i morgen. 10 point her. Kæft, du var i dårligt det her. Nej, det ikke. Hvad var det? 10. Og den går i 13. Du har ikke en kyld. Lidt en lang bane. Jo, du har et. I overtræk, det er. Pisse stiv, det er I. Nej. Jo, det er I stadig. Enten så er I pisse stiv, eller også er I bare totalt overtræt. Lad være med at drikke den. Det er ikke min tur, det ikke. Nej, det er Lena. Man har bare lagt give 6 runder eller sådan noget. Åh, det er nok en tæt nok på dem, mand. Du skal damer lægge tæt i her. Vi skal lægge ske. Det bliver lækkert. Dejligt. Hold lige på. Der var lille. Hold da op. Må vi se det i ansigt? Ja, det er for. Vi har en vandseng, det kan jeg sgu hurtigt over. Vi væder bare i sengen. Kan vi filme dig også? Jeg ser, hvad du taber bryster mig. Filmer du? Ja, jamen, det er det, jeg er i gang i. Det er det, jeg er i gang i.